Godmorgen. I dag der er det dag 5 i min vlog, den 24. juli 2015. Jeg vil bare lige sige godmorgen til jer. Ja. Og så kan jeg opdatere lidt senere til jer, hvad jeg laver. Mina? Hun ligger også der. Så. Nu vil jeg snart gå i bad. Det kan man ikke se, kan man det? Der står i hvert fald, den er 8:53. Så det er på tid, jeg stopper nu. Jeg skal starte afsted og sådan. Så. Vi ses senere. Hej. Jeg vil bare lige vise, hvad jeg havde lagt op på Instagram. Det er jo helt vildt med mit hår. Det er så skønt, så skønt. Det bare vokser ud af. Ja, jeg glæder mig til at få min egen frisyr igen. Det bliver så lækkert. Så, det var bare for nu. Hej hej. Så er jeg på vej til Sava. Skal jeg lave mine brystproteser. Ja, vi ses bare senere. Hej hej. Hej så. Jamen så er jeg her ved Sava. Hvor jeg skal lave mine brystproteser. Så det bliver spændende. I kan jo lige se. Det skal jeg lige om lidt. Så fortsat god dag. Hej hej. Nå, nu er jeg kommet hjem igen. Fra Sava, men hun kunne ikke hjælpe mig i dag. Med de der proteser der. Så hun ringer til mig på et tidspunkt. Ja, mine bryster, de er åbenbart meget specielle. De har i hvert fald ikke lige min størrelse og sådan noget. Så, ja. Så jeg venter lige lidt her, og så til jeg skal afsted. Kvart over et skal afsted. Ned af mine strålebehandlinger. Så ja. Vi ses. Hej hej. Hej. Nå, nu er jeg på vej ned til bussen. Okay, nu skal jeg ned og have stråler. Ja, det var bare for nu. Vi snakkes ved senere. Hej hej.
nu er jeg på vej ned til strålerne. Det skulle gå stærkt i dag, fordi det hele passede ikke så godt sammen, men ja. Jeg siger hej til jer igen lige om lidt. Hej hej. Så er jeg kommet hjem. Det var jo dejligt. Det er godt nok været varm i dag. Jeg er helt kogt. Så ja, det var bare lige en hilsen. Hej hej. Så blev jeg så fin. Om I kan se, hvad jeg har gjort, når man har brystkræft, eller har haft, så mister man sine øjenvipper, sin bryn og hele muligtjavsen. Alt hår rører hele på kroppen, simpelthen. Så nu er mit ved at komme tilbage, så det er jeg jo rigtig glad for. Men jeg selv tegnede min bryn op, og så har jeg bare gjort sådan her på øjnene. Jeg ved ikke, om man kan se det. Men så ser det ud som om, at jeg har makeup på, hvis jeg ikke havde brystkræft. Ja, så det var dejligt. Og så må alt det andet hår godt gro i en fart nu, synes jeg. Ja, så er jeg fri for Olga. Lille Olga her har været min bedste ven i et halvt år. Over et halvt år snart, tror jeg. Hvornår var jeg købt hende? Det var december, slutningen af december. 22. eller sådan noget omkring december. Så det er længe siden mig og Olga, eller længe. Det er længe, vi har været venner, eller man kan sige et nyt venskab. Men det har også snart en ende. Jeg har været glad for Olga, det har jeg. Men jeg vil gerne have mit eget hår tilbage, det vil jeg altså gerne. Så ja, sådan er det at have, eller har haft brystkræft, eller man kan sige. Så det var bare sådan lige lidt, jeg havde lyst til at dele med jer. Vi snakkes ved. Jeg skal i Tivoli og høre Snoop Dogg i dag, fredag den 24. juli 2015. Så det bliver hyggeligt. Hej hej. Vi ses. Hej. Nå, nu er jeg kommet hjem fra Tivoli. Jeg kom til desværre igen. Der var simpelthen så mange mennesker. Jeg hørte, at der skulle være, 32.400. Det er godt nok vildt. Og der var også rigtig mange udenfor, der ikke kom ind. Så det var rigtig ærgerligt, men jeg fik snakket med min bedste ven og min niece og følges med hende hjem, så det var rigtig hyggeligt. Så nu vil jeg bare smide mig på sofaen og se en tv-serie, slappe lidt af og sådan. Indtil jeg skal seng gang i nat. Godt lide at være længe vågen. Jeg siger godnat til jer en gang i nat, og så ses vi i morgen. Hej hej. Hej. Jeg vil bare lige sige godnat til jer alle sammen. Jeg kan ikke holde mig vågen længere.
Så det var min dag 5 her i min vlog. Fredag den 24. juli, tror jeg nok. Jeg kan ikke huske de datoer. Nå, ja, og så ses vi bare i morgen. Ja, må I sove godt. Klokken den er, hvad er den nu? Den er 3:30 om natten. Ja, sov godt. Godnat. Hej hej.